Godmorgen, guys. Så er det mandag morgen. Ugens værste dag. Jeg har stået med køkkenet hele dagen. Det er træls. Og indtil kvart over to. Eller kvart over tre. Det var det helt. Og så fra i 5 til 7. Det er sådan, bliver fedt. Så er det tid til julegavepakning. Jubi! Skal vi se, om vi kan finde tigeren? Du var lige der. Se, når det så var. Nu ser jeg, hvad der gemmer sig i dagens julepakning. Ny tandbørst. Det var dejligt, fordi min nuværende er meget gammel. Det har jeg haft den i 4-5 år nu, tror jeg. Så det var vist også betydeligt, at vi skiftede den ud. Så til jule. Nu kan jeg lade skrabe. En julekugle. Det var ikke særlig fedt. Fordi nu er jeg kun en julekugle fra at vinde 75 kroner. Og det er fint. Vinder du 75 kroner, jeg er ikke bestemt for den. Det er fint nok. Jeg fik den i min julekalender. Og pakning. Videre til Toms julekalender. Toms stilpad. Det var dejligt. De smager nemlig godt, dem her. Vi ses senere. Så, hvad sidder vi og laver lige nu, Løgmark? Vi spiller Minecraft. Og er du god til det? Center. Ja, der er nogen, der er bedre. Skud ud til holdet. Kommer det her med i videoen, Løgmark? Det må vi jo se i aften. Vi kan jo følge med. Vi kan jo se den i aften, for at finde ud af det. Jo, det kan de da godt lige gøre. Ja. Så, hvad hedder din YouTube-video? YouTube-kanalen hedder, eller hvad? Ja, hvordan zoomer man ind? Derop. Nå. Så hvad hedder din video, Løgmark? Eller din YouTube-kanal? Den hedder Legenden Lasse Løgmark. Prøv at kigge ind i kameraet og sige, hvad den hedder. Legenden Lasse Løgmark. Så. Har du overført pengene til mig? Du kan lige klippe lidt i det her, så se, hvad du vil have med. Outfit of the day. Så lige en update her om aftenen. Vi lavede land, så er det egentlig gået godt. Jeg skulle lige snakke med min familielærer. Eller den lærer, som er tilknyttet. Også 9 personer, der er i en familie. Hvor man beskytter. Eller man ligesom tager ekstra hånd om. De 9 personer. Eller hvor... Også lige der i den familie viser ekstra hånd om hinanden. Hvordan vil du ellers forklare det, Simon? Hvad? Familien. Er det lige til nogen det? Ja, man tager ekstra hånd om personen. Eller man tager ekstra hånd om hinanden. Nå, ja. Ja, det er nok forklaring på det. Så hvis du lige snakker med den lærer, der er tilknyttet vores familie. Det var egentlig fint nok. Det var fint. Det er ikke særlig meget at sige til det.
Så skal vi også lige gå en aftentur her til aften. Og det er sæt bedøvligt, det. Jamen, jeg hader at gå. Altså, det kan jeg lige så sige. Der er ikke... Jo, der er sådan jo, det er rigtigt. Eller... Der er mange ting. Men... jeg tror, at... Blandt de værste ting, så er det at gå en tur. Ikke særligt dejligt, men det var fint. Det var hyggeligt. Ja, og så spiller jeg også lidt Minecraft inden, som vi var vist 12 personer, der spillede Minecraft. Vi var jo lige 4, der var online. Det var meget sjovt. Det var meget hyggeligt. Så får lidt dagen, vel lige. Jeg har også lige været i køkkenet i dag. Det er aldrig dejligt. Men skal bare sige, vi ses i morgen til en forhåbentlig meget bedre dag. Det er jo trods alt lidt mandag. Det er tirsdag i morgen. Lad os håbe, det bliver bedre. Vi ses.